Goddag, kongen. Ah, der mødte den. De har sendt bud efter mig. Hvad var det? Det var så vigtigt, at jeg skulle komme. Okay. Sikke en dag i dag. Ja, jeg har lige været i skole, og nu er jeg kommet hjem, og ja, min far han er jo politimand, og han har nogle tider også, hvornår han skal på arbejde. Så nogle gange så er jeg jo alene hjemme. Ja, og nu er vi i december måned, og ja, han er næsten altid på arbejde. Ja, så nogle gange føler man, at arbejde er mere vigtigt, men det ved jeg godt, at det er det jo selvfølgelig ikke. Nej, som politimand. Ja, men det kan jeg godt forstå. Ja. Så må man være alene hjemme nogle gange. Ja, vennerne de kommer ikke sådan lige rendende. Vi bor næsten ude på land, så der er nogle kilometer. Og så nogle gange så ligger der rigtig meget sne. Og det gør bare, at det er svært at komme frem og tilbage. Så, ja. Men nu tror jeg, vil faktisk lægge mig til at sove. Ja, og så må vi se, hvad der sker i morgen. Ja. Det skal jeg nok ordne, kongen. Jeg finder den her dreng, der skal hjælpe. Så er jeg vist ved det hus her, hvor der skulle vist bo en dreng ind i det hus her. Ja. Jeg må her lige gå op til vinduet og kigge ind, om han kunne være der. Ja. Så jeg tuller mig lige der. Han ligger der og sover. Jeg tror lige, jeg lister hen, og så kommer jeg lige derop. Vi lister lige. Han ligger og sover. Er det godt nok langt hen? Puh! Men der tog han bare lige op til ham.